Vores produkt, det er den her seng. Vi har lavet en seng ud af noget træ og lavet en dyne til og sådan noget. Og det smarte ved den her seng, det er, at her, der er der nogle huller, hvor der sidder en lille blæser, sådan, der roterer rundt inde i alle de her huller. Som for eksempel, du ved, hvis du har det varmt i din seng, så kommer der kold luft ud. Og hvis du har det koldt i din seng, så kan den få varm luft ud. Og den bruger ikke strøm, altså det er ikke sådan, du ved, at den er sat til en stikkontakt, fordi du har sådan, vi vil forestille os, at der var en solcelle oppe på taget. Alt det, man får deroppe fra, kommer så ned i en kasse, hvor det så kan samle sig, og du så kan gemme det og sådan noget, og så fører det så over til sengen, så at sengen den faktisk ikke kører på strøm, men den bare kører på solens ly, eller solens energi. Ja. Og den er bæredygtig, da den bruger solens energi i stedet for strøm fra stikkontakten. Dens ressourcer er solenergien. Ja, altså sengens ressource. Ja, sengens ressource er solenergien. Fordi den kører kun på solens lys. Solens stråler.